Ja, nemlig. Og så lader vi. Nu var han brænd. Bagside her. Vende rundt til venstre. Også. Hvem over om næste ben? Ja, ja. Også med. Også med. Du skal suge med venstre. Du skal suge lidt ned venstre tøjle. Lige holde højre siden med plads der. Godt. Og så med tilbage. Og mere tilbage der. Du skal være sådan en mærkningssikker. Du. Ja, du. Ja, der skal være der. Sådan der. Rigtig. Og der er en rigtig godt billede over midten der. Og godt frem i næsen, der du sidder rigtig op. Godt. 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 Lige ud. Tilbage. Rigtig. Og det frem helt ud og ud. Frem. Tilbage på linjen. Jeg kommer nok til kun mere end halv time på i hvert fald. Jeg er også lidt bange for, at du ikke kan holde tiden. Det gør ikke noget. Men du har selv lavet den, så du har selv ud om det. Æbbe. Lille. Højreskud, kom galopper. Jeg tænkte godt på det, men jeg tænkte, om han var videre, han gør. Tilbage. Kom tilbage. Og kæmpe på Men der er jo heller ikke nogen, der sådan lige skal hjem om 5 minutter. Så er det jo lige meget. Ja. Sådan. Og vi på. Du må vende rundt i venstre. Kom vende. Skub på hende. Skub på hende. Skub på hende. Nemlig. Det er vi sidder og tænker på. Jeg vil sørge med at have bagvind over på hele tiden. Skub. Den ryg der. Ja. Det er jo ikke hesten, jeg har 4 øl. Sådan der, godt. Jeg kan da godt 2. Kom. Kom tilbage. Og kæmpe på hende. Og kæmpe på hende. Det er bare et spørgsmål. Det er det hesten, og han gør det. Det siger rytterne, de kollegerede, de kan blive til noget alligevel. Hesten, de var bare blevet skudt. Ja. Det var bøffer. Rigtigt. Højreskud. Du skal suge venstre tøj, det gør det ikke, der. Kom med det. Ja, hvad skal jeg så? Hvad? Du skal have højreskud. Det er højreskud, ikke? Så det er ud. Ja, sådan der. Det er lige sådan ud på øjet søm til næsten. Det er helt væk en side. Så er man den anden side der. Rigtigt. Og vælger til venstre og til venstre. Nærmest på, du sidder helt på venstre tøj. Kom. Ja, nemlig. Kom. Sådan. Ikke ben tak tilbage. Ja, kom. Fem over. Sådan. Og stadigvæk sørge for, at du er forfra til det. Ja. Hvorfor skulle vi have det bedre end andre? Altså 5% hest, det er sådan der. Jeg er heldig, jeg har en af modsat. Kom, kom. Yes, sådan det der. Og tilbage. Hvis du skulle lave afgrund med indledende tøj, vil du ikke holde igen, skulle på en. Ja, det snart jo om året. Nu skal man jo slide sig om foran. Det er faktisk sådan noget. Okay. Skal jeg fra min hus, tror jeg. Jeg vil lige lave nogle lektier. Sid til. Venstre hånd. Så kom tilbage. Jeg kigger jo slet ikke. Det er meget ret lige at... Det går godt, det videooptagning der. Jeg har kameraet op, men du kan faktisk godt forestille dig. Får du kun i armen, og du læner dig? Jeg læner mig. Ja. Så passer det fint, når de kører på volde, så kan man bare sådan sidde og køre lidt rundt. Ja. Så man ikke sidde og suge på. Men det er skide godt at have det optaget, for man glemmer det. Det er super for mig at se det. Og ser den anderledes ud, end den plejer. Plejer den at gå sådan hjemme også? Ja, men det er super taknemmelig hester at arbejde med. Jeg gør den hjemme. Sådan. Den er 15 nu. Den har så haft en længere skadeskrause tidligere. Okay. I karrieren. Og det er 15. Godt, at den ligger sporty. Jeg passer jo super til hende. Men hun heller ikke er så stor. Ja, lige præcis. Jeg skal også have voldsomt. Det er så åndssvagt, når man ikke er så stor. Det skal give den samme. Hvad er det, den starter? 62 så kun. Kun 62. Det tror jeg faktisk, den er fund. Hvis jeg kigger på den anden ting, er det ikke holdt, som jeg sidder på den. Det ser så meget godt. Ja. Sådan der. Så, okay, jo. Så kan jeg gå og suge tøjlen her. Så kan du lave overgangen. Du kan lave den før. Du var lidt væk i hånden. Så kan du ikke gøre noget.
Den er vist ikke så god. Det tror jeg lige, selvfølgelig, hvis det kan være. Jeg tror, det er fedt på, hvis man sætter lidt på kanten. Ja, først modsat kan jeg tage. Nu ser jeg lidt, så sidder vi nede i kassen. Så er hun ikke tabt. Gør lys. Ja. Og I kommer videre med Mexico, Rik, du skal på hende. Kom. Kom. Ja, stik lige i høn. Kom. Sæd. Godt det der. Ja. fordi det er jo ikke så mange Super. tilbage, kan man sige, som den der hendes. Nej, det skulle det da gerne være. Ja, jeg tror, der er 3 Ida og mig, og hende, der er mange Det er meget god til at se efter. Se efter. Ja. Det er en godt skridt. Det er jo lige Nej, kom så tilbage. Kom. Godt, vel.